Og vaskativ på standard video. Godmorgen alle sammen. Klokken er faktisk kun 9, og jeg står ret tidligt op i dag. Hvad sker der for min mave, og så der foregår? Jeg synes selv, jeg står ret tidligt op, fordi jeg vågnede faktisk kl. 8. På grund af alarm. Sådan, jeg har judget folk hele sommerferien for at sætte alarmer, når jeg selv synes, jeg gør det. Jeg vil bare lige lægge lidt svagt makeup og lige spise min body. Sådan så jeg kan få lidt energi i min træning. Og jeg venter faktisk en mega spændende pakke fra Body Lab, som jeg glæder mig virkelig meget til, som kommer i dag. Jeg vil egentlig bare lige gøre mig klar, så jeg bare er sød til fitness. Jeg er kommet hjem fra at have været på træne, og jeg har været i bad. Og jeg har ligesom mit hår, fordi jeg kan ikke klare at have mit våde hår løs. Jeg ved ikke, om det kun er mig. Det her er Dance Fit. Det er nok mega basic. Det er bare en mini tee for Brandy. Og så har jeg taget de her shorts på fra Zara. Og der er en mindre sjov historie med de her shorts, faktisk. Jeg har kigget på de her shorts siden april måned. Men havde ikke så mange penge, så jeg tænkte, okay, jeg venter lige med at bestille dem. Det ikke også? Jeg ved så ikke lige, hvorfor alle lige pludselig vil gerne vil købe det. Men det vil de åbenbart, og så bliver de fucking udsolgt. Og så endelig kommer de ind til igen. Jeg løber ned hen ad mit kort, køber dem, og så bliver de leveret i den forkerte farve. Jeg bestilte dem i navy, men jeg magtede ikke til at skulle diskutere med dem, eller sådan noget, for der var alligevel ikke flere palæger af de andre. Jeg tænker, at jeg vil lave en proteinsmoothie nu, fordi der har jeg virkelig lyst til, at det er virkelig varmt for, og så er den her mega lækker. Det er det virkelig min sådan obsession af, den smager så godt. Jeg bruger egentlig bare jordbær, hindbær og noget spinat og noget lille proteinpulver. Så skal der bare lidt vand i, og skal det bare blendes. Det tog mig en krig, men I made it. Og jeg har sat mig udenfor, fordi det er virkelig varmt i dag. Jeg håber, jeg kan få lidt farve i hovedet, fordi jeg er blevet virkelig bleg igen. Jeg havde fået lidt farve, og det er bare gået væk. Ej, jeg har faktisk overhovedet ikke fået farve i hovedet. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Men jeg har sat mig udenfor, og nu vil jeg bare drikke min smoothie. Og så tænker jeg, at jeg vil journal lidt og lave mine negle og sådan noget, fordi de trænger virkelig. Det er vitterligt så varmt udenfor, jeg er ved at dø. Jeg vil hurtigt smutte i Lidl, fordi Lidl ligger vi der lidt sådan 6-7 minutters gang eller sådan noget fra, hvor jeg bor. Hvilket er så lækkert. Så der var jeg lige Lidl, fordi at jeg ville købe en proteinbar. Der var jeg lige lige aftes, der købte jeg nogle af de her med jordbær og kakao. Bare lige for at smage dem. Og jeg synes faktisk, de smager virkelig godt. Der er jo 22,5 gram protein i og ca. 170 kalorier. Så jeg synes egentlig også, det er nogle fine. Tal. Jeg vil lige deroppe have nogle flere, så jeg fik både dem med vanilje og yoghurt smag. Jeg tror, jeg har smagt sådan en her. Jeg tror, min veninde ved mig at smage den her på tidspunkt. Og så jeg havde de her to, som jeg ikke har set før, med brownie og chokolade og cookies and cream flavor. Jeg har ikke set folk spise dem før, fordi jeg tror ikke, det bliver de nye, men så dem skal jeg også lige med. Så jeg købte to af hver smag, de havde. I'm really excited. Jeg fik også købt noget rugbrød med og nogle chips til min far, som han ville have. Så ja, det er lækkert. Jeg er virkelig sådan stuck between at være ude i solen og få tan, eller bare blive indenfor, som jeg egentlig helst har lyst til. Jeg går godt lige ligge i min seng. Jeg har lige taget den her proteinbar med chokolade brownie, for jeg fik virkelig meget lyst til det, og er lidt småsulten. Nej, det smager det godt. What? Jeg skal tage og snakke sammen med to af mine veninder, for vi skal skrive en sang til en af vores andre veninders 18 års. Vi tager den op på gulvet, tænker jeg. Jeg har lige været op og hente min pakke fra Body Lab, og jeg tænkte, at jeg ville åbne den sammen med jer. Den er virkelig tung, så jeg gider ikke engang prøve at løfte den. Jeg elsker Body Lab. Altså, jeg elsker Body Lab, fordi der er en dags levering. Altid. Altså, der går 24 timer, før jeg bestiller det, så har jeg min pakke. Det er så fucking dejligt. Der er også Body Labs proteinpulver, hvad jeg bruger. Det viser jeg også sidder der. Jeg ved ikke, om det er lidt mørkt i videoen. Oh my god, I'm so excited! Det første, jeg købte, det var sådan den her mixbox af nogle færdigblandede proteinshakes, fordi jeg synes, de bare smager meget bedre at lave færdigblandet. Og så var de her sendt ned fra 300 til 179. Og de er mega nemmere at tage med i skole eller et eller andet, hvis jeg har været i fitness om morgenen. Så jeg tænkte, de var ret gode. Og så har jeg også købt en mixbox af nogle proteiniskaffe, som var sat ned til 199. Og igen, de er bare ret nemmere til mig i skole, og jeg elsker iskaffe. Jeg har smagt pulveret til den blå af dem før, og ja, yes, det smagte fint nok. Det var overhovedet dårligt, det smagte godt. Min egen kaffe smager også godt, men altså, de er bare virkelig nemmere med i skole, og så er der 25 gram protein i hver. Det kan jeg sgu ikke rigtig sige nej til. Det var bare lige, hvad jeg havde fået købt den her omgang, og jeg glæder mig fucking meget til at smage det. Men jeg har allerede spist 2 protein bare i dag, så det må lige blive tomorrow maybe. Ej, en anden dag. I don't know.
Altså, det er faktisk dagen efter. Jeg fik ikke vlogget med i går, der skete heller ikke rigtig noget. Jeg tror lige uden, at jeg har begyndt en tur, og jeg nåede at gå en kilometer. Så begyndte jeg bare at styre den ned, og jeg havde t-shirt og shorts på, og jeg var gennemblødt forfærdeligt. Jeg spurgte hele vejen hjem. Ellers lå jeg egentlig bare i min seng, og jeg ikke lavede noget. Her om 5 minutter faktisk, så skal vi køre og hente min bedsteforældre, fordi vi skal ud og spise frokost. Jeg glæder mig sygt meget, fordi det er sådan noget smørbrød og sådan noget, og det smager. Jeg elsker smørbrød. Vi lige køre et fedt-check. Jeg har mere sorte zipper på fra H&M, og så har jeg den her Radio Silence-trøje på, som er fra Brandy. Og så har jeg bare nogle baggy jeans på, og så tænker jeg, at vi får min røde Converse på, som jeg lige har købt på Thys. Jeg er hjemme, og jeg er så træt. Jeg er faktisk hjemme i halvanden time. Eller jeg har virkelig træt, jeg har virkelig ligget her på TikTok. Lige sådan, jeg kan hjem. Og det er også det, jeg tænker mig at gøre næste time. Så blev det dagen efter, og jeg fik slet ikke blokket noget i går nærmest. Jeg lavede heller ikke noget andet, end jeg var ude at spise, og så lå jeg ved der lige med seng og var død resten af aftenen. Og i dag, der startede egentlig også vloggen lidt sent, også fordi jeg har ikke rigtig lavet så meget. Jeg startede om morgenen ud med at tage i fitness, så har jeg været i bad. Og så var jeg først skal op og hente en pakke. Klokken er forresten 15:30, så det er været lidt sent. Jeg havde bestilt den her Nike-kasket, som jeg har kigget på i sindssygt lang tid. Yes, jeg synes den er ret fed. Jeg skal lige finde noget sæt med mit pandehår og mine etager. Men i aften, der skal jeg egentlig til en af Minas 18-års fødselsdag, og jeg glæder mig fucking meget. Jeg har hverken set hende eller mine andre veninder fra gym i sådan 2 måneder eller sådan noget. It's been so long. Jeg glæder mig så fucking meget. Det er ret stort, det her. Der kommer fucking mange mennesker. Og ja, men jeg skal egentlig til lige at lægge noget makeup. Og jeg overvejer lidt at gøre lidt ekstra. Måske lidt ønskevide, det har jeg gjort i fucking lang tid. Altså sådan, der var yngre, der elskede at lægge makeup. Og jeg lagde det hele tiden bare for sjov. Sådan full face foundation og sådan noget. Det kan jeg slet ikke huske, hvad jeg sidst har gjort. Jeg har egentlig ikke haft noget makeup på i dag. Men ja, jeg tror lige, jeg vil bruge det her pandebånd. Og det kommer til at ligne lort, men det er egentlig mere for at det også lige sætter mit hår. Jeg ligner en trold. Men jeg starter lige med at putte noget creme i mit ansigt. Jeg skal egentlig være til den her fødselsdag 17:30, fordi at jeg er blevet inviteret til spisning sammen med et par andre fra klassen. Og så selvfølgelig hendes familie og andre venner og sådan noget. Og så kommer resten, hvis først kl. 11. Nå ja, forresten, vi skal jo synge den der sang i aften. Og jeg synes faktisk, den blev virkelig god. Altså, jeg er virkelig stolt. Altså sådan der, jeg synes virkelig, vi har lavet en god sang, og jeg har fået lavet vores lyric-video til, så folk kan synge med. Og det skal vi synge i aften. Jeg håber, at vi kan få nogen til at filme. Så har jeg sgu fået lagt noget makeup, og jeg ved ikke helt. Jeg har prøvet at lægge lidt bronzer, ikke så meget. Ej, min telefon skal sgu da i opladeren, men jeg ved ikke, om det er altid mig, men jeg glemmer altid at opladere min telefon. Altså, det er så dumt. Så har jeg fået min kjole på. Det er faktisk en kjole, der er på til gala. Den tager jeg bare sådan her ud, og så har den sådan en super fint åben ryg. Jeg elsker den her kjole så meget. Jeg synes, den er helt vildt pæn, og så er den bare sygt pæn. Altså, det føles som, at jeg render rundt i en natkjole. Altså, det er så rart. Og jeg er virkelig ikke typen, der normalt går i kjole, eller kan lige have kjole på. Men jeg elsker den her så meget, og jeg føler mig så pæn i den. Og behageligt tilpas. Nu var der en god occasion. Tag den på. Men nu er jeg egentlig klar til at køre. Vi kører her lige om lidt.